velkommen. Jeg er Conny Østergaard, og det er Dialogen. I aften skal vi snakke om fattigdom. Der er stor forskel på, hvad forældrene tjener fra skole til skole. Og selv fra skoler i samme by, så kan man se stor forskel på forældrenes indtægter. Det viser en analyse fra KS og MUVAD. For eksempel ligger Danmarks rigeste skole i Gentofte, hvor forældrenes indtægter ligger på 1,5 millioner kroner om året, og hvorimod vi har Danmarks fattigste skole i Vestsjælland, hvor forældrenes indtægter ligger på 80.000 kroner om året. Den økonomiske forskel varierer, og i aften har jeg valgt at byde velkommen til Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance og Johanne Schmidt Nielsen fra Enhedslisten. Johanne og Joachim, du mener jo ikke, at vi har nogen fattigdom i Danmark. Kan du uddybe det? Ja, det kan jeg godt. Jeg mener ikke, at der reelt set er nogen fattige i Danmark. Det gør jeg ikke, fordi at Verdensbanken har lavet en fattigdomsgrænse for middelklasseslande som Danmark, hvor det ligger på 12 kroner om dagen. Der er ikke nogen danskere, som lever for under 12 kroner om dagen eller 12 kroner om dagen. Derfor er der ikke nogen fattige i Danmark. Johanne Schmidt Nielsen, hvad mener du om det, Joachim B. Olsen siger? Tak, Conny. Jeg mener, at vi skal anerkende, at der er fattigdom i Danmark, og især i det danske samfund. Der er en person, der skygger for alle de fattige i Danmark. Den her fattigdomsdebat, det er ærgerligt, vi har den nu, fordi der er fattige i Danmark. Især børn, som vokser op i fattigdom, de skal hjælpes, de skal have hjælp af samfundet, vi er et velfærdssamfund. De skal hjælpes, inden det går galt. Jeg mener, at det handler om opfattelse. Hvordan opfatter man de fattige? Vi her i Danmark har et godt velfærdssystem. Du får betalt dine børns skole. Du kan komme på sygehuset, hvis du vil. Du betaler det via skatten. Og derfor mener jeg, at det er selvforskyldt, at man er fattig i Danmark. Okay. Nej, det er ikke op til individet. Vi skal ind og hjælpe. Som velfærdsstat, der skal vi ind og hjælpe. Vi har de her styrker og de her ressourcer til, vi skal ind og hjælpe de individer, før de falder ned og bliver fattige. Det handler om opfattelse, og man får opfyldt de basale behov, man har brug for som menneske. Får du tøj på kroppen, får du mad hver dag, har du tag over hovedet. Hvis du har det, så mener jeg ikke, at man er fattig. Ja, men ud fra statistikkerne, der er 42.200 fattige i Danmark. Det skal vi have lavet om på. Der er ingen kontanthjælp, hvis man ikke står til rådighed for arbejdsmarkedet. Du er nødt til at gå ud og vise, at du er til rådighed. Der er ikke nok arbejdspladser, det er et problem, men du skal stadig være til rådighed, tage imod det job, du får tilbudt af kommunerne. Jeg brækker mig. Jeg synes, det er en hån mod alle de millioner af mennesker, som virkelig er fattige, som jeg lige sagde, ikke har tøj på kroppen, eller som ikke får mad hver dag, som bor rundt omkring i verden, som virkelig er fattige, og sige, at der findes fattige mennesker i Danmark. Der er ikke nogen fattige mennesker i Danmark, hvor folk ikke har noget tøj på kroppen. Jeg synes, det er langt ude, og jeg synes, det er selvforskyldt, at folk er fattige. Men Johanne, har Joachim B. Olsen ikke fat i noget her? Nej, det har han ikke, fordi tit der følger børnene i forældrenes fodspor. De følger den sociale arv, som forældrene allerede har lagt foran dem. Og det er et problem, vi skal have stoppet den dårlige sociale arv, som er, at børn under 18 kommer ud eller er fattige i det danske samfund. Og det skal vi have lavet op på med det samme. Jeg synes stadig, det er selvforskyldt. Jeg synes, at man... Hvordan kan det være selvforskyldt, når vi allerede er ude og hjælpe? Man kan sagtens tage et job. Hvis du tager en fattig person, som får kontanthjælp af en eller anden grund, så kan du altid gå ud og få et arbejde, hvor du laver noget rengøring. Men er det ikke mistillid for de arbejdsløse at sige, at du kan altid gå ud? Jamen, hvorfor har vi så arbejdsløse? Jeg mener, at danskerne har fået en alt for stor krævermentalitet. De kræver alt for meget af det danske samfund. Hvis de er blevet for dårlige, de får serveret alt for tydeligt fad. Hvis de ikke lige får det, de gerne vil have, når de knipser, så bliver danskerne sure. Jeg synes, at det er latterligt, og jeg synes ikke, at det er en god holdning, at man har, at hvis man kan søge et job på McDonald's, selvom man ikke synes, det er en god kæde eller noget, at man så ikke gør det, fordi at man ikke har brug. Man føler, at man bare kan få kontanthjælp. Det er den nemme udvej. Altså, du mener, at danskerne er blevet dårlige? Ja. Jeg synes, at hvis det er noget, man vil opnå, så skal man også selv gøre en indsats for at få det opfyldt. Egen hånd. Ja. Jeg mener ikke, at kontanthjælp er udvejen for de fattige. De skal have hjælp som udboende, for eksempel under 25 år, der får de 6.700 kroner om måneden, og det er slet ikke nok. Det ligger under den danske fattigdomsgrænse, som ligger på 8.000 kroner om måneden. Og de kontanthjælperne, de får stress, at de selv skal sidde og søge arbejde, de skal have hjælp, vi som velfærdssamfund, vi skal ud og hjælpe dem.
Og det er det, de har brug for nu. Men for at komme tilbage til det, jeg startede med at indlede med forældrenes forskellige indtægter og børns sociale forskel i folkeskolerne, så får I det bare til at lyde som om, at fattigdom er et issue i Danmark. Mener du, at fattigdom er et issue i Danmark? Skæld, det er det, der skaber ulighed i Danmark, og det skal vi ikke gå med til. Vi har en velfærdsstat, og det er det, der skal gøre, at vi ikke har noget skæld i Danmark. Men der er ikke noget skæld i Danmark. Vi har råd til at udnytte de velfærdskrav, vi har i Danmark, og jeg synes, at vi virkelig skal udnytte de muligheder, vi har. Vi udnytter dem Men også. vi bliver desværre nødt til at afrunde af nu, og tusind tak for, at I gad at komme i aften, og det har været rigtig, rigtig spændende at have jer med, og vi ses i næste uge i Dialogen. Godt!